Lidt mustache. Så bruger vi bare en halv dag. Så det er helt hjælp. Var der en, der fik 100? Jeg tror det ikke. Hvad var det højeste? Jeg tror det er mig, min, jeg ved det ikke. Hvad med svømning, Sebastian? Svømning? Må man bruge vinger? Det er ren YouTube, det her. Nej, det er YouTube, det der. Tak. Hej. Tillader min manager ikke. Du kan ikke bevise noget. Seppe. Anden røv. Sebastian, har du sat håret i dag? Jeg gad ikke. Er det der stadig sidder fra i går, eller hvad, Sebastian? Er det der stadig sidder fra i går? Er det håret, der sidder fra i går? Er det ligesom Teddy? Nej, ligesom Steve. Hvordan kommer det på? Ja, det er den klar. Hej! Det er både det. Det er fordi han ikke har råd. Det er fordi han ikke har råd til andet. Ja, så se hvad du kan. Det var lidt smart. Kom så. Skal vi have en konkurrence? Jeg har en, der er større her. Jeg synes ikke, vi skal have en konkurrence. Jeg synes bare, du lige skal fuldføre det nu. Jeg tror ikke, du skal passe nu. Ligesom du gør med tipper. Hej. Du vil gøre en lille store, jo her. Hej Jonas. Ja, så. Ej, Jonas. Bad life. Du tager på den flaske. Det er ren YouTube, det her.